Hej alle sammen, nu skal vi spille Minecraft, og jeg skal bare for at sige det, at det her er min første video. Og jeg håber, I vil abonnere, like, subscribe og kommentere. Okay, nu skal vi se mit værelse. Det her er mit værelse. Men bare for at sige det, har jeg ikke hacket. Og det her er mine diamanter. Og det her er min stue. Eller hvad man kan kalde det. Her får jeg jingle det. Og der er mit bord. Og her er min kælder. Down, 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 down. Down, down. Her er min biograf. Og et værelse til. Nu skal jeg op igen. Nu skal jeg se min have. Her er mine blomster. Og her er min farm, min stald, mit hus. Og her er mit hav. Eller sø. Nå hund, er du engang gået endnu? Okay alle sammen, det var det. Håber I vil have en god aften eller dag. Ses.